Er du rablende gal? Det her skal vi krafteddermame få bragt på det rene, så vær venligt sød og forklar mig det, fan. Carlos, for fan. Jeg troede, jeg havde en kulinarisk kompan. Du ved, binær QA, bacon og barbecue-klanen. Carlos, for fan. Hvad er det, du ikke lide ved bacon? Foragter du smagen? Den slags kan man træne. Du kan prøve med et par stykker, og inden længe så spiser du 10 pakker om dagen. Med mig, der var det noget, der startede spontant, og hurtigt spiste jeg, 10 pakker om dagen, og det blev bare til en vane, hvor jeg blev fucking afhængig af at mærke den der crispy sprøde bacon krasse mod gain. Carlos, for fan. Tænk på alle de stakkels børn uden bacon i det centrale Sudan. Du har fucking præsteret at pille bacon ud af en burger, og jeg har aldrig set magen. Den slags gør mig rasende, man. Jeg var så tæt på at sparke dig i bagen, eller lade spænden hakke dig på hagen. Og sidst vi var ude at spise, fik jeg kraftedeme mig en kraftig migræne, fordi du absolut skulle bestille en ret, der vegansk. Carlos, for fan. Du var sådan, jeg vil gerne have en dejlig salat med karse, spinat, asparges og tomat. Og jeg var sådan lidt, hvad fuck har I af dyr, der er slagtet brutalt? Har I tartar fasan? En chili-marineret australsk pelikan, drysset med lidt parmesan og hakket tukan? Har I indbagt bavian? Eller måske frikadeller fra fars fra en fan? Eller en svan? Jo, Carlos, for fan. Du var sådan, til dessert, der snupper jeg kaffen og kagen med brændt marcipan. Og jeg var sådan, har I chokoladebelagt leguan, der er dræbt inhumant. Carlos, for fan. Jeg vil gerne være din barmhjertige samaritan, men du skal satme spise kød til, hvis jeg skal betale. Jeg er en meatman, som man siger på amerikansk. Så det er fucking svært for mig at acceptere en vegetar i mit band. Og bacon er en ret central part af mit brand. Så når du piller den ud af din fucking burger, er det at betragte som chikane. På sådan en tur sammen lærer man en del om sådan en frelst, puitansk, fucking fri salatbars narkoman. For eksempel, hver morgen der startede han dagen med at kigge sig i spejlet og var sådan lidt, hey Park, har du lidt creme? Carlos, for fan. Selvfølgelig har jeg da creme, man. Selvfølgelig har jeg da creme, og jeg snakker ikke om det snask for mit parringsorgan. Jeg snakker om den her fucking bastard, du ved, med havtårn og et strejfe banan. Værsgo, så fik Matas også lidt gratis reklame. Trepak. En mand, det burde være et lovpligtigt krav at have. Sur gammel københavnersnade med det mest misforståede navn i fadet. Den ægte Pak har vendt sig bræt i graven af vrede over det den her dagjobbende farkrop, man ser for sig, når der snakkes om Pak på gaden. Du er ikke den sound, den crowd eller den farve han havde. Det er ikke engang sådan dit efternavn er stadig. Du er på lagt din spade. Tror du selv, du gør din slægtning i Krakow glad, når du fordansker stamtræet? Du har ingen idé om, hvor meget ballade du har skabt på den polske ambassade. Trepak, mand. Du skulle mere hedde Park-træ. For du ligner ikke ligefrem en Thug-Life Mafia. Mere sådan en, egern spiser bark af. Altså Park-træ. Han ligner jo ikke en, der er på vej mod sin næste strafsag. Mere sådan en børn hænger sutter op på og sætter sig under med et stykke lavkage. Slap af, please, vær der. Kan du ikke lide at være her? Det med at være tober, hvis det alligevel er svært, hva'? Den her tur har virkelig lært mig, hvor meget jeg hader folk, der snorker. Men din snorken er man ikke sådan... Nå, han sover. Mere sådan, du slår, jeg holder. Og vi er kompagnoner, så det er det ikke for at sorter. Men det er svært at falde i søvn ved siden af en ork fra Mordor, der growler i målakkorder. Jeg vågner en gang i timen, fordi jeg tror, det fucking stormer. Det lyder som, når Bertel Haarder fronter på en af Christiansborgs reporter. Og jeg kan ikke engang dokumentere det, for du har sprunget min voice recorder. Inden næste tur må du få den doktorordre, eller fjerne det snot, der blokker. Skaff mig de sponsorpropper for Run for Cover, så jeg ikke skal have hovedpine, når vi står på former, fordi du har taget den fucking morfar, som din motherfucker en næseryg har så hårdt behov for. Shit, man. Okay.
Det var ikke sådan ment. Jeg må indrømme, at jeg godt kan se, at du selvfølgelig nok er en af de få i det her kongerige, der stadig holder ved din egen stil, der på mange måder gør dig overlegen. Jeg har faktisk ikke talt på, hvor mange af dine shows, jeg er kommet til. For mig har du altid været dansk rap Sean Connery, den ægte James Bond, I ved. Fuck it, betragt mig som din protégé. Honestly, Tupac ville være stolt af at dele navn med en, der både er folkelig og bringer golden era nostalgi. Din rapper som en voksen blæ, der grown man shit og nosser i. Mon ami, min polske bror, det er sgu stolt af at sige. Senere skal vi fandme få toffee og slippe en slave vodka fri. Og så er jeg alligevel for fuld til at høre dit snorkeri. Så hey, skråt op med det. Den dobbeltseng på Dan Hostel skal bare fucking ske. Dobbeltseng på den hostel. Ingen diskussion. Og når du ikke spiser kød, kan jeg jo få din bøf, bacon og skinke ration. Du er faktisk en god person med ego, passion og en god portion sproglig innovation. Du minder mig faktisk lidt om Kværn. Bare en yngre og måske lidt mere flink version. Så skal vi ikke lige give ham en proper introduktion. Jeg siger til lille Vega.